Der ligger et håndklæde til dig, Fink. Ja. Der arbejder nede i kælderen og ind. Nej, men det var tak. Det er tirsdag den 13. Far, jeg tænkte på, der er noget, jeg gerne vil fortælle dig. Tryk B for at hoppe. For at hoppe længere, skal du blot holde B inde. Wooty. Hold øje med osende stjerner og du skal være i mål senest 18:30. Ja. Der er altså ret langt. Bare hop. Wooty. Jeg er der, Dad. Husk, du kan kigge dig omkring med højre styrepind. Du kan også gøre det, mens du snakker med folk, så du bedre kan se dem. Hej. Goddag. Dag. Du, find ud af, hvilken bane du kan løbe, og gør dig klar til at starte. Hej. Skal du have kontrolkort? Og hvilket nummer har du? Jeg har 8. Hej. Det er altid irriterende til sidst at vente på den sidste der. Du skal lære. Au! Ah, det er ligesom en slangebøsse. Godt kastet, T. Prøv at ramme alle skydeskiverne. Perfekt. Nå, jeg løber. Fang mig, hvis du har glemt, hvad jeg sagde. Du skal ind i dossieret og fjerne den sorte overstregning. Du har fuldført dit dossier. Fjern den sorte overstregning og tryk på filmfanebladet op i højre hjørne, hvis du vil se film. Ej, hvad der Jamen, det er jo fars post. Hey, hvorfor har du... Jeg har lavet en
opgørelse her på kortet over alle de ting, du har fundet. Hej, du. Ups, der fik jeg vist en sokkel. Sammen, piger. 1, 2, 1, 2. Wow, er det dig, mor? Hej. Hvis jeg var dig, så ville jeg vente med at snige mig op på styrtet, til det er blevet mørkt. Thank you.
Når du har klaret alle banerne i spillet, så sørger muldvarpen for, at du kan komme tilbage hertil, hvis nu du mangler at finde en ugle eller lignende. Har du ikke fundet nogen ugler? De er nemmere at finde, når det er mørkt, og det bliver det snart. Nå, der står hun. Jeg er nødt til at smage. Hvad er der sjovt ved lidt orienteringsskridt? Nå, det er en. Far, hvad? Det er nu ikke lidt meget at køre ud af det. Nå, skynd dig nu. Jeg har
har vist ikke alt, hvad jeg skal bruge til terningen. Du skal ikke klippe fars post. Du skal bare lede efter... Ej, hey, hvorfor har du atombeskyttelsesdragt på? Der er da ikke noget rart. Er det musvogn? Så må jeg hellere være forsigtig. Det er ikke. Et musvogæg, det er faldet ud af redden. Smart. Nu tør den ikke angribe. Så kan jeg komme op til benet. Musvogen er sad ben. Her kommer det ben. Venstre styrepind til at vælge den del af T, du vil rykke på. Hold A nede for at rykke den. Der blev jeg lige helt vildt ked af det. Du har fundet fars ben, og heroppe på skyldet kan du jo se noget andet. Måske kan du endda se indhentningen, du mangler til tegningen. Far holder på den anden side. Du skal efter mig. Sorry, men jeg er nødt til.
Et kunne være. Find the position of coaches in the tower, coordinate B2. Hvor skal du hen? Far holder og venter i bilen på den anden side af gitterporten. Brug makulatoren. Почему же этот халуй американского империализма? Разрешите, делегаты жителя Соединенных Штатов, который выступал, разрешите, делегаты жителя Соединенных Штатов, который выступал. Разрешите делегаты жителя Соединенных Штатов,
который выступал разрешите делегации. Og venter i bilen på den anden side af gitterporten. Brug makulatoren. Firing device. Found in a secret arsenal in a private cellar. Det hele lidt nu her. Tillykke. Du har gennemført det første level, og nu er du klaret til fortroligt. Og jeg har lavet en opgørelse her på kortet over alle de ting, du har fundet. Tryk på knappen, hvis du vil åbne porten og finde flere indhentninger i level 1. Tryk på fars bil, hvis du vil videre til næste level. Thank you.